Jesper, vi har sat os lidt hjem hos dig her i Gilleleje, og det er jo lidt for at tale lidt om den situation, du sidder i. Du er ganske almindelig borger her i kommunen, som jeg kan forstå det i hvert fald. Ja, jeg har boet her i lidt over 7 år i Gribskov. Ja, og 7 år kan man sige, så er man efterhånden også ved at være en del af kommunen. Jeg ved, at nogle byer, de har lidt længere tid, hvor man skal være nærmest anden generation før. Ja, det ved jeg ikke. Altså, jeg føler mig ikke sådan fremme mere, vel? Nej. Når du bor her i kommunen, så skal du sige, at jeg har en vis årsag. Det er jo, at du har været igennem et voldsomt forløb med dit helbred også. Og det kunne være, at lige inden vi går i gang med de problemer, du også har med kommunen, lige starter med, hvad det egentlig er, du fejler, og hvornår det startede. Kan du uddybe lidt om, hvordan det hele gik i gang med dit dårlige helbred? Altså, jeg har jo været normalt fungerende borger, indtil jeg får en arbejdsulykke i 2009. Ja. Jeg arbejdede på et bosted for autister ude i Lyngby. Ja. Og jeg skal så hjælpe en beboer ud af et badekar, og får så et vrid i ryggen i den forbindelse. Og sådan umiddelbart var der smerte, men jeg vidste ikke lige, hvordan jeg var ledet, så dagen efter kunne jeg så ikke rejse mig og var sygemeldt i en periode der. Oh. Store smerter, og jeg fik det så ligesom ikke neutraliseret, men det kom i et leje, hvor jeg så kunne genoptage arbejdet efter en måneds tid, fordi man prøver jo. Ja. Og så humpede jeg rundt der, og det blev værre og værre gennem et par år, godt og vel. Og så til sidst, så var jeg så mærke, så jeg skulle jo sådan set hjælpe de her beboere med deres personlige hygiejne og påklædning. Ja, du skulle bruge kroppen, jo. Ja, og det var jo, der var alt, altså lige fra badning til gåture og sengeredning, og så det er meget fysisk, om ikke krævende, så i hvert fald, du er jo tæt på folk hele tiden, ikke? Ja. Så til sidst, så kunne jeg jo, altså om morgenen, du kan jo ikke tage min egen sko på næsten, altså, jeg kan ikke mere, altså, jeg kan ikke mere. Der boede jeg i Gladsaxe. Okay. Og blev så sygemeldt, og bøvlede rundt med jobcenteret der nogle måneder, så blev jeg så opsagt til sidst. De var altså forholdsvis faktisk tålmodige med min sag af Lyngby-Taarbæk Kommune. Okay. Men de kunne ikke omplacere mig, sagde de. Altså, jeg ved ikke, altså. Prøvede de? Ja, prøvede og prøvede. Altså, de sagde, de ikke kunne. Men jeg kunne jo heller ikke rigtig noget. Jeg kunne ikke rigtig gå mere, vel? Altså, så det var jo svært, ja. da jeg sådan set var ufaglært, eller er ufaglært inden for det område, ikke? Men havde gennem årene tilegnet mig, kan man sige, erfaring, ikke? Ja. Så jeg var rigtig glad for mit job, altså. Ja. Så jeg ville jo gerne blive med, men man kan også godt se det selvfølgelig fra virksomhedens synspunkt. Ja, det er svært at have en invalid medarbejder, ikke? Ja, det er det. Og så flyttede jeg mig min daværende kæreste herop. Vi fandt et hus til leje op i Blistrup. Hvorfor flyttede I? Fordi vi var, altså, ja, jeg havde været alene med min søn, og hun, så mødte jeg så Christine her, som hun hedder. Og hun havde 2 børn. Så det var for småt, det hus, jeg havde ude i Gladsaxe, ikke? Så da vi boede 5 pludselig i et rækkehus, placeret til 2. Det kan hurtigt blive for småt, ikke? Ja, det gik ikke, vel? Så vi lejede så et hus op i Blistrup. Ja. Og så på den måde kom vi så til Gribskov, ikke? Og så meldte jeg mig til jobcenteret der. Jeg skal lige sige, imens jeg havde Gladsaxe Kommune kastet mig sygedagpengene, fordi jeg kunne ligesom ikke, jeg kunne ikke sige, hvornår jeg blev rask, altså. Okay, så hvad var du på der? Der var jeg på sygedagpenge. Jo, men efter du blev kastet? Jamen, så, så var jeg jo ligesom nødt til, en eller anden form for forsørgelse skulle jeg jo have. Ja, det er det. Så måtte jeg melde mig, ledig på dagpenge. Okay. Og det er noget lavere takster, ikke? Eller hvordan er det? Jo, men det var jo lavere end min løn. Ja, men trods alt. Men trods alt meget, meget mere, end man får på kontanthjælp. Præcis. Og så gik det, altså det var i 2013, så gik det on and off med sygemeldinger, understøttelse. Jeg var ude i sådan et selvvalgt forløb, man har det første år, man er på dagpenge. 6 uger selvvalgt uddannelse inde i København. Ja. Hvor jeg prøvede at få ligesom at snuse sådan noget misbrugsbehandling. Nå, okay, ja. Og det var sådan set udmærket. Og det prøvede jeg så ligesom at på jobcenteret i Gribskov. Og fortsætte den her linje. Okay, ja. Men det blev kategorisk afvist, altså. Fra starten af? Ja, altså der var ikke noget at gøre. Hvorfor ikke? Ja, fordi det tog så lang tid, og så, ja, det ville de bare ikke, altså. Jeg sagde jo fra start af, at jeg har de her problemer. Ja, men der var god tid, og bla bla bla, du ved. Okay. Ja, altså,
Jeg var ny i det regi. Vi skulle lige finde ud af, hvem du var, din situation og... Ja, altså jeg... Hvornår var det, cirka? Jamen, det var i 13, sommeren 13, 2013. Så det er 7 år siden, altså. Ja. Og så går det slag i slag med sygemeldinger og ja, on and off på dagpenge, og til sidst så begyndte A-kassen jo også at stille spørgsmålstegn. Okay, hvis du er syg, så kan du ikke få dagpenge, vel? Så jeg skulle ligesom vælge, jamen, et eller andet skal jeg jo leve af, jo. Ja. Ikke? Så jeg må ligesom sige, ja, men jeg kan godt noget, men jeg, altså... Så de fik så indflettet, jeg ved ikke, hvordan de gjorde det, men at jeg kunne påtage mig nogen former for arbejde, men ikke rigtig nogen alligevel. Nå. Så, men der udløb dagpengeretten jo så i... det var på det tidspunkt, jeg blev sat ned til 2 år, ikke? Okay. Så den udløb i 2016, hvor jeg så melder mig til kontanthjælp op i Gribskov, og så starter showet for alvor. Ja, fordi hvis du melder dig til kontanthjælp, så melder du dig vel egentlig også til rådighed for arbejdsmarkedet. Så det er vel egentlig ikke det rigtige sted at melde dig, eller hvad? Nej, men det gjorde jeg jo så helt. Altså, jeg var jo stadigvæk syg. Ja. Så det er jo så gået slag i slag med forskellige små projekter, og der var blandt andet et kursus. Jeg var på sådan noget forsøgsvis træning af ryg. Okay. Som egentlig, det var i hvert fald, det gjorde sådan, det gjorde det ikke værre, men så havde jeg trods et eller andet, ligesom at komme til, ikke? Jeg kunne administrere, men det blev så også stoppet, der ville ikke bevilge pengene. Nå. Så den var også lukket, den dør. Det var stadig rygproblemer, der var det primære? Ja, det var det så ikke, fordi i 2015, det var det primære, men i 2015 blev jeg ramt af influenza, eller hvad man kan kalde det, en virus i hvert fald. Ja. Og den er sådan en hård influenza, jeg ved ikke hvad, tog det 3-4 uger, og så det så var forsvundet. Ikke? Ja. Problemet var så bare, at det forsvandt aldrig. Altså, jeg kom aldrig ud af det. Trætheden blev ved med at være der. Okay. Og jeg har rent, altså jeg har læge, eller havde læge nede i Gilleleje, jeg har rent fra, altså der er noget galt, og vi prøvede alt det, altså. Til sidst så ryger jeg så til, hvad hedder det, en øre-, næse- og halsspecialist, som så får mig indlagt til observation for søvnopnø. Og søvnopnø, det er hvad? Det er vejrtrækningsstop. Mens man sover, så? Ja, mens man sover, fordi min kæreste har sagt til mig, at du holder op med at trække vejret. Altså, det ved man jo ikke selv, når man sover, vel? Okay. Og jeg kunne ikke forstå, at jeg vågnede. Altså, jeg vågnede 3, 4, 5, 6 gange i løbet af natten, og automatisk går man op og tisser, og jeg tænkte jo, er det prostat, så hvad er det der? Altså, et eller andet. Det er jo ikke normalt at vågne hele tiden, vel? Men det bliver så konstateret, at jeg har søvnopnø efter lang tid. Så jeg er så sat i behandling nu, men det har bare slet ikke, altså for nogen, der virker det, sådan der. Men for nogen, blandt andet desværre mig, der har det altså stort set ikke rigtig nogen effekt. Jeg kan ikke mærke det. Så siden 2015 og til nu, Jamen, der, altså, jeg lever i en boble. Okay. Altså, jeg er aldrig klar i hovedet. Fordi du simpelthen er tynget af for lidt søvn? Ja, altså, jeg vågner masser af gange i løbet af natten, ikke? Og ja, altså, jeg kan ikke huske. Jeg har en svag fornemmelse af, hvordan det føles at sove normalt, men det er noget, der efterhånden kan du nok regne ud, efter så mange år, fortoner som mere og mere, hvordan det egentlig var. Hvordan gik det i nat? Ikke godt, du. Jeg kan se, jeg sover med den her maske på, for ligesom at prøve at få en eller anden effekt, jo, det, så det er ikke, fordi jeg har opgivet som sådan. Nej. Men altså, jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har været vågen, men det er jo så det, man lige kalder mig. Altså, sidst jeg blev målt, jeg har været inde 2 gange, der har jeg 66 vejrtrækningsstop i timen. Hold da. Altså, det lyder... hvor i den længste, tror jeg, var 72 sekunder. Det er temmelig lang tid. Ja, det er det. Altså, jeg vil ikke kunne holde vejret, når jeg er vågen. Det er svært ved at holde vejret. Altså, slet ikke, når jeg ryger og sådan noget. Altså. Jamen altså, har du ikke fået det undersøgt ordentligt til bunds? Jo, men det er undersøgt, men det er den behandling, man har. Okay. Og ja, og jeg har prøvet jo, altså jeg har været inde 2 gange, ikke? Og han siger, jamen altså, han er altså overlægen, den hans speciale er søvnsygdomme. Og hvor ender er det? Det er på Rigshospitalet. Det er Rigshospitalet, okay. Hans speciale er søvnsygdomme, altså han kan... Dit gætter næsten lige så godt som hans, hvad jeg ellers kan fejle, hvis det er noget andet, ikke? Jo. Altså. Så er det hans område. Ja, fordi så bliver det jo gætværk, jo. Altså. Han kan selvfølgelig godt sige, jamen du kan have cancer, du kan have... Altså, vi kan jo blive ved. Så...
Men nu tabte jeg lige tråden. Ja, men det var fordi vi snakkede om, hvordan du så havde, hvordan sygdomsforløbet havde udviklet sig, hvor du siger, efter rygskaderne, så kom det her med influenzaen og søvnopnøen, som så har været resultatet, i dag ligger med maske og skal sove. Og ja, altså, hvor længe søvnopnøen har været der. Jeg tror ikke, det er influenzaen, der egentlig har udløst søvnopnøen. Jeg tror bare, at den har simpelthen gjort mig så træt. Jeg sad op og ned, det var lang tid, min kæreste blev jo træt af mig. Altså, seriøst, jeg sad bare, altså, så sov jeg. Var du stadig på kontanthjælp på det tidspunkt? Ja, det var jeg. Okay. Hvad gik du så til kommunen og sagde, at du havde altså også det her problem? Ja. Hvad skete der der? Ikke noget. Altså ikke noget, hvordan? Jamen, men altså, det bliver bare noteret jo, altså. En kolonne der også? Ja, altså, det står jo i min journal jo, altså. Men det er jo ikke noget, man har gjort noget ved. Nå. Altså, nu hørte du jo selv, du har jo hørt lydoptagelsen, hvor hun siger, alene søvnopnø burde kunne udløse en pang. Eller hun siger, at hun har kendskab til folk, der får det på grund af søvnopnø. Og vi snakker nu om en samtale, der fandt sted op på jobcenteret med dig og en bisidder. Og det var faktisk over telefonen, hvis jeg husker. Ja, det var telefonen, ja. Og så med, hvad hedder det, det må være din sagsvarleder. Ja, det var min sagsbehandler på det tidspunkt, som nu er tilsyneladende blevet pillet af sagen, så jeg har ikke nogen sagsbehandler pt. Men i den telefonsamtale, så fremgår det meget tydeligt, at hun ikke ser de store problemer med, at du skulle få dig en, og vi snakker en førtidspension her. Jo. Det vil sige, at du i 15 fik du konstateret søvnopnø. Nej, der begyndte vi at lede efter årsagen, eller der begyndte lægerne, og ligesom, fordi jeg blev ved med at sige, at der er noget galt, altså er jeg døende? Altså, jeg tænkte først, at er det en forgiftning, eller hvad er det, der foregår? Altså. Det kom sådan der, ikke? Men kan du ikke risikere ikke at vågne op en aften? Altså? Det er jo så det helst. Altså, den pumper mig jo ofte med luft, den her. Okay. Når jeg stopper med at trække vejret. Altså, jeg er her jo endnu, men jeg, altså, det kan give blodprop, og det kan give hjerteslag. Jeg har haft blodprop her i starten af året, ikke? Der fik du en blodprop. Ja. Var det den første, du fik? Ja. Altså, ja, det var jo på i løbet af halvanden times tid, så fik jeg to anfald, ikke? Hvor jeg sad her. Det var sådan, det var, ja. Ja. Og jeg vidste slet ikke, det var blodprop. Altså, hvem ved, hvordan blodprop føles? Nej. Altså, jeg troede faktisk, at jeg var begyndt på noget ny medicin, i forbindelse med, at jeg har haft alt for højt blodtryk også. Og så tænkte jeg, jeg havde gået og svimlet nogle dage, som du ved. Så okay, det er nok pillerne. Så jeg havde egentlig kontaktet lægen for ligesom at få en aftale. Nu skal vi se, hvad det er. Mm. Og så kom det bare, så, altså, jeg blev helt lammet. Altså, fuldstændig. Det var nærmest, som du tog en lineal og skar ned midt i kroppen. Ja. Altså det hele sov og snorede, og jeg blev desperat, man fuldstændig mand. Altså, hvad fanden sker der, ikke? Så ligesom så efter, det ved jeg sgu ikke, halvanden times tid, altså efter to anfald, så ligesom så kom kroppen tilbage til normal. Og så ringer jeg så til de her, hvad hedder det, 1813. Ja. Så siger de, når man altså, du skal komme ind, vi vil gerne se dig, ikke? Og jeg tænker, jamen altså, nu var det jo ligesom overstået, ja, men de sendte en ambulance. Så kommer jeg ind og fortæller mig ham her lægen her. Så siger han, jamen altså, du skal nok aflyse dine aftaler, siger han så, fordi du skal ikke hjem nu. Så jeg sagde, nå, altså, ej, det er blodprop i hjernen, det der, siger han så. Så siger han, du kan selvfølgelig godt til hjem, så, men jeg vil altså ikke råde dig til det. Og så røg jeg jo ind og lå med alt det her mærkelige udstyr på, og scanning af hjerne, og hvad ved jeg. Og jeg lå der i, jeg kom ind fredag aften og kommer ud tirsdag, tror jeg, formiddag, ikke? Okay. Altså der havde jeg havde fået sådan noget, du ved, mod blodpropper og ny medicin, blodfortyndende og kolesterolsænkende og hvad det nu kunne gøre akut. Og hvis jeg så får nye anfald, jamen, så skal jeg selvfølgelig ringe alarm. Ja. Jeg taler så med overlægen i forbindelse med min udskrivning, så siger man altså, der havde jobcenter nemlig i mellemtiden talt med Eva, mens jeg var indlagt, min partsrepræsentant. Ja, det bisser. Heidi havde givet udtryk for, jamen nu skal vi prøve at søge nu, fordi nu er det altså en ny situation. Eva får så den besked fra kommunens, hvad hedder det, lægekonsulent. Der er ikke noget der stopper, eller der er ikke nogen grund til ikke at prøve en arbejdsprøvning. Okay. Og det var altså mindre end 14 dage efter, at det var sket det her, ikke? At du havde blevet proppet i hjernen. Ja. Så det er derude i en arbejdsprøvning? Ja, det var der ikke noget til ændring for. Nå. Så hvad tænkte du, da du fik det at vide? Jamen altså, jeg altså, hvad skal man tænke? Man tror, det er løgn, når man siger, at du har jo selv set noget af det. Ja. Altså, man tænker, okay, er det her voksne mennesker, altså? Og, jamen, hvad har jeg så? Så har jeg det, der hedder reflux, det vil sige, jeg har kaster op okay. Om natten.
på grund af, at der er sådan en, det der stopper for mavesyren i at løbe ud, når du ligger ned, jamen den klap, eller hvad man kan sige, den er gået, okay. Den virker ikke. Den er stoppet. Så du kan forestille dig at have en maske på, du skal have på, ja. Og så samtidig når det her kommer ud af både næse og mund, ikke? Det er ikke, skal jeg ikke anbefale til nogen, det er meget, meget smerte i sig selv, det her opkast i næse og svæl er enormt smertefuldt. Ja, det sviger. Ja, det, ja, du har, de fleste har prøvet det, men ja. Så jeg tager masser af syreneutraliserende for ligesom at prøve at dæmme det ned, ikke? Men det kan jo ikke, altså. Og fordi jeg har det så voldsomt, så har jeg noget, der hedder Barrett syndrom, det vil sige noget, der kan risikere at give celleforandringer på grund af det her mavesyre, ikke? Så det skal jeg hele tiden passe på også, ikke? Ja. Så, ja, og hvad fanden har jeg mere? Prøv at spørge noget mere, David. Jeg har tabt hovedet. Ja, og sådan kan det jo også være, når man sidder og skal sidde og huske på så mange ting. Ja, fordi jeg, altså, med, jeg er jo aldrig op mentalt, som jeg var før. Altså. Oh, det fik jeg også at vide. Og, men alle de her ting, som du ligesom også har været igennem og lidt af, du siger, at reaktionen op på jobcenteret, det er, at man, det skal vi lige have arbejdsprøvet dig ud af. Altså, ikke ud af, det er jo sådan, men de er jo blevet ved. Altså, jeg var på et dagcenter, der hedder Bakkebo, heroppe i Gilleleje. Ja. Der var jeg, først var jeg for lidt over 2 år siden på noget, der hedder JMC, tror jeg hedder, inde i Helsinge. Okay. Sådan en rengøringsfirma. Og jeg var startet, og det var, altså, der fik jeg sådan en stol, jeg kunne sidde i og prøve at slappe af. Jeg var der 2 gange 2 timer ugentligt, tror jeg det var. Okay. Men altså, jeg kunne sidde og, det sådan set, jeg kunne sidde og stemple med et stempel, og det var ligesom det, altså. Ja. Og så kunne jeg gå hjem og lægge mig, når jeg kom hjem. Altså, det var jo, altså, transporten frem og tilbage var i sig selv belastende, jo, altså. Så, men så gik det firma konkurs, og så sender de mig så efter noget tid. Jeg skal lige sige, da jeg var der, der startede det her med mit øje, der får jeg en gigantisk helvedesild og hornhindebetændelse i mit øje. Ja. Det får min øjenlæge kæmpet ned. Så at der faktisk, på det tidspunkt, var det nogenlunde, altså der var det i kontrol, ikke også? Mm. Så det gik, men firmaet går konkurs, og så blev jeg syg, og jeg blev rigtig dårlig, altså bagefter. Ved du, hvorfor du fik det hurtigt en betændelse? Altså, det hedder, du har det her skoldkoppevirus i kroppen, altså fra du har haft skoldkopper. Ja. Det ligger latent i nervebanerne, og kan ikke, altså, det kan ikke komme væk. Okay. Og hvis du bliver udsat for enormt meget stress, ligesom herpes, det er jo samme, kan man sige, type, hvad hedder det, virus, jamen så bryder det ud. Mm. Og når det kommer i øjet, jamen så er problemet, så kommer der hornhindebetændelse. Okay. Jeg slipper så nogenlunde uden men for det her. De sender så mig hen på det her Bakkebo. Da jeg så er på Bakkebo, der bryder det ud i lys lue, det vil sige i sidste år, i marts måned. Altså i 19? I 19, der bryder det ud i lys lue. Og det her enorme sygdomsforløb, det strækker sig over måneder. Jeg er oppe på at dryppe 20-25 gange om dagen med 4-5 forskellige præparater og spise piller samtidig. Det har nu resulteret, at der er ar i min hornhinde, og altså, jeg kan næsten ikke se med det her øje. Og infektioner, jeg skal smøre og dryppe og spise piller hele tiden. Og se på bordet, står der nærmest en helt bjerg. Ja, det er jo sindssygt, altså, og det er jo mega dyrt også, jo, man, alle de her ting. Der er jo 10-15 forskellige mærker. Jeg ved ikke, hvor meget der er, men der er i hvert fald mange. Skal du tage dem jævnligt og dagligt? Det skal, ja, dagligt. Alt det her skal jeg bruge. Her også. Ja. Det er mod infektion, ikke? Og det her, det er mod rundhindebetændelse. Og så tager jeg de her, hvad hedder det, mod herpes. Altså, jeg prøver for, at det ikke kommer igen. Men du har stadig ikke nogen førtidspension? Nej, jeg har ikke, nej. Og jeg bliver jo, altså, der er ikke nogen, der arbejder med mig, David. Der er kun et helt jobcenter, der arbejder mod mig. Jeg har kun mødt modvilje. Altså, hun lød jo ellers positivt nok, hende der fra telefonsamtalen. Det var jo den første samtale, vi havde med hende. Både Eva og jeg, som du hørte, ja, ja, er jo helt afvæbnet, for vi har bøvlet med den forrige sagsbehandler, der hverken ville det ene eller det andet. Så kommer hun på, og hun lyder jo som en frelsende engel. Jeg tænker, hvad skete der lige her? Mm. Ja. Eva, hun siger til mig efter samtalen, Jesper, tillykke med det. Det her var de facto din første pension. Okay, ja. Det lyder også sådan. Og dagen efter får jeg så et referat, og så begynder jeg at græde. Altså, da jeg simpelthen, jeg begynder fysisk at græde, fordi da jeg læser det her, så jeg sagde, det her, det er ikke den samtale, jeg har været med i. Du kunne ikke genkende det? Jeg kunne slet ikke genkende det. Hvad stod der i brevet? Jamen, der stod jo et referat. Jamen, der stod Jesper er syg på kort sigt. Altså, det var jo slet ikke det, hun havde siddet og sagt. Hun havde jo simpelthen siddet
og sagt noget helt andet, det hun skrev dagen efter. Okay. Og så er det, balladen starter, at vi har jo så optaget det på lydfil, fordi det var telefonet, og jeg optager alle, så det var ikke, fordi det var jobcenteret egentlig. Men heldigvis havde jeg gjort det. Og så smækker vi lydfilen med, den vil de slet ikke tage stilling til, den bliver bare lagt ved sagen til. Så prøv at høre, I har en sagsplan, der sidder og siger det, at du har jo hørt det. Der sidder og siger, at manden er klar til pension, der mangler kun nogle få ting. Ja. De havde ikke lovet noget. Og det var nogle opsummeringer, hun har lavet, og nogle betragtninger. Hvad foreslog de så i stedet for, eller hvad forlangte de? Jamen altså, de har jo ikke ville svare på klager jo. Vi har bombarderet dem med spørgsmål og klager, og hvad gør vi nu? Ingenting. Altså, svarer udenom. Men hvad er det, de siger, skal til, før du kan få en førtidspension? Jamen, det så langt er vi slet ikke nået, David. Det vi er ved nu, det er, vi vil jo have en erklæring. Vi aftaler med hende den dag, den samtale, du selv har hørt, at vi skal have en speciale erklæring for øjenlægen, ikke? Ja. Godt. Det siger, så påstår vi så her i oktober måned, at de har ikke sendt nogen, fordi vi har trukket samtykket. Jeg ved jo, Hvad betyder det? Jamen altså, fordi de ville jo ikke noget. De ville jo ikke holde de aftaler, der er indgået. Som altså, så præmissen for den samtale er jo ligesom væk. At hun kunne indhente ad hoc oplysninger. Mm. Altså, fordi vi kan jo blive ved med... Hun manglede nogle oplysninger, hun ville have indhentet. Ja, og det gav vi jo selvfølgelig tilsavn til, men det var jo også under forudsætning af den samtale. Og dem har de også fået. Ja. Så begyndte de så her i sidste måned. Og nu ville de pludselig sende mig til klinisk funktion. Nå. Og jeg ved ikke præcis, hvad det er, men for mig at se, så skulle det pludselig være en læge fra hver genre. Alt det, jeg har været igennem, så kunne jeg ligesom begynde forfra igen. Altså, det er jo velbeskrevet. Det er jo ikke noget, altså... Jeg har en lægeerklæring fra i sommer, hvor min læge klarer, synes, at der er ikke mere at komme efter. Han har været igennem den skab, der er ikke noget at gøre. Altså, ja. Færdig. Og alligevel vil de blive ved med at prøve at få en ny læge ind på, ikke? Hvor står sagen lige nu? Jamen lige nu står den, at jeg har skrevet til borgmesteren. Jeg har skrevet til, hvad hedder det, kommunaldirektøren. Vi har skrevet til centerchefen. Ham her, der er Jakob, som nu skulle være fungerende, hvad han så end er, det vil de så heller ikke oplyse. Han sagsmishandler mig, altså endnu mere end jeg er blevet gjort alle de andre år til sammen. Han sidder og botaniserer. Han har sendt til partneren, så giver han os 4 dage til at gennemgå hele sagsakterne. Det var ikke lang tid. Plus den øjenlægeerklæring, jeg så har været, og den undersøgelse, de selv har bestilt, lægger han ikke med. Okay. Jeg tager så ind i sidste uge og får en kopi af øjenlægen personligt. Så siger jeg, hvornår har Gribskov fået den. De har sendt partshøringen den 18. Oktober, ikke også? Ja. De har fået det den 8. oktober, har de kvitteret for det. Det vil sige, 10 dage har de en sag ude til partshøringen, hvor de ved, der er et dokument, som ikke er vedlagt. Mm. Det kan jeg kun kalde bevidst at føre borgeren bag lyset. Du siger, du har skrevet til borgmesteren. Hvad svarer han? Jamen, jeg har skrevet personligt til ham. Han svarer jo ikke. Altså, jeg har heller ikke udbedt mig at svare. Jeg har simpelthen bare skrevet, jeg kan konstatere, at du ikke vil mødes med mig. Det er jo selvfølgelig givet af. Men han vil ikke mødes med dig? Nej, det vil han ikke. Hvad er begrundelsen for det? Jamen, han er ikke, der er ikke en begrundelse. Han svarer ikke på det. Nå, du får ikke noget, men jeg får ikke noget svar på altså. Det. Okay. Når du sidder nu her, og du er jo på mange måder en helt almindelig borger, som er ramt af noget meget forfærdeligt, kan man sige. Ja. Hvad er dine tanker omkring den måde, du bliver behandlet på, når du sådan prøver sådan lidt objektivt at se på? Det er jo også et stort system, der er mange, der skal i behandling osv. Altså, min tanke omkring det her, det er, at man, jeg er ked af at sige det, men bevidst går efter ikke at give folk det, som loven foreskriver. Det er jo voldsom beskyldning. Altså, ja, men det, hvorfor tror du, det er sådan? Jamen, hvorfor jeg tror, det er sådan? Altså, det kan jeg jo kun gætte på. Det kan være økonomi. Altså, jeg kender jo ikke de her folk personligt, så jeg kan formodentlig ikke, altså, jeg har hverken noget mod dem, eller de har vel formentlig heller ikke noget mod mig, altså. Så det må jo være, det må enten være et politisk bestemt spørgsmål, eller også, så må det være et økonomisk spørgsmål. Jesper, hvad ville det betyde, hvis du fik brevet ind i dag, at nu får du altså den førtidspension, ikke mere pjat? Jamen, det vil betyde alt, altså, jeg kan jo slet ikke komme videre med mit liv, jeg står jo. Jeg kan ikke, altså, hvad sker der med mig i morgen? Altså, får jeg nyt brev? Er nu det ene eller det andet? Jeg ved det ikke, altså. Det eneste, der kan give mig, det er, at jeg får ro på mit liv. Og det gør mig jo desværre ikke rask. Men det vil trods alt give mig bare lidt ro.
At jeg ikke skal vente på, hvornår kommer det næste e-boks. Altså, jeg får mareridt, altså. Seriøst, jeg er bange for at falde om med et nyt anfald, og det er jeg. Ja. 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 Det kan jeg godt forstå. Og jeg kan også godt forstå, at du vil være bange for at falde, altså når du skal ligge dig ned og sove, fordi det må da være frygteligt at vide, at man skal have en maskine til at pumpe liv igen. Ja, men som man kan sige, isoleret set, var det nu kun, han har sagt, den sygdom, så kunne man måske bedre kapere det, men når du har alle de andre ting oveni, jeg har slidgigt i både knæ og fod også, for eksempel, ikke? Altså, ja, det har du ikke engang nævnt. Nej, det har jeg ikke engang nævnt, men andre, der er masser af ting, så jeg ikke... Ja, der er masser af ting, jeg ikke har nævnt på jobcenter, fordi jeg siger, okay, gik de albuen, okay, i forhold til alt det andet, så bliver det jo vand, ikke også? Altså. Jo. Fordi jeg har jo rent til så mange læger, og man kan jo heller ikke blive ved. Altså. Hvad er dine muligheder nu? Altså, kan du siger, at du har klaget, og du har gjort mange ting. Altså, hvad har du tilbage at gøre? Jamen, nu har jeg jo søgt på det fordelen grund af, for de tvinger mig jo til det, altså. Fordi de modarbejder mig, så er jeg jo nødt til ligesom selv at prøve. Så du har søgt førtidspension på det grundlag, kommunen har lagt frem? Jamen, det er jo så på det foreliggende. Altså, jeg beder om en helt ny sag, en uvildig sagsbehandler. Jeg kan jo ikke sidde med den samme mand. Vi har beviser for, at de har manipuleret med papirer, David. Mm. Vi har beviser for det. Det vil de har ikke bedt om at se beviserne. Jeg har skrevet et skema, som man skal til det her rehabiliteringsteam. Der har de pillet en side ud og lavet hen, så det ser ud som et samtykke. Kan du vise mig det bagefter? Ja, ellers kan Eva vise dig det. Det er fint. Fordi, altså, så man har klippet klistret i det, i et skema, der egentlig er... Altså, det er færdigt skemaet. Så der blev lagt oven. Eva kan vise dig nogle ting, du tror, det er løgn. Altså, jeg sad og sagde, de har samlet mine underskrifter. Det ser ud som om, at der også er manipuleret med det. Altså. Okay. Så det er jo voldsomt jo. Og, altså, hvordan kæmper man mod det? Mm. Det kan jeg jo ikke. Og jeg har jo ikke advokater eller noget. Du siger, du har læger, der sort på hvidt siger de her ting til kommunen. Men det er ikke nok for dem. Jamen, nej, for de kommenterer det jo ikke. Altså. De vil jo bare have mere. Ja. De har deres egen lægekonsulent. Har du talt med den? Nej. Okay. Har de snakket om, at du skal til en ny læge, altså deres læge? Og... Jamen altså, det her klinisk funktion, jeg skal ikke gennemgå alt det her en gang til. Det kan altså, det er så velbeskrevet. Altså, det er jo bare at læse det. Altså, det bliver jo ikke mere rigtigt, at tage en ny læge ind og se og sige det samme. Ja. Altså, det eneste, jeg venter på, det er, at de siger, at den læge, jeg fik lavet mig, efter aftale med dem, den er for gammel. Og så de henviser sagen til, at jeg skal gå forfra. Ikke? Altså, det ville ikke undre mig, at det er det, der er meningen. Eva, hvad siger hun til hele den her sag, når I snakker sådan? Jamen, altså, prøv at høre. Jeg sagde til hende, da hun kom på i oktober sidste år, der havde de sendt mig ud til et nyt sted op her. Flinke mennesker, bortset fra det. På en virksomhed, der pakker for kurer, tror jeg. Her ude for Gilleleje. Søde mennesker, men jeg kunne ikke noget. Jeg skulle sidde og veje nogle krydderier. Jeg sagde, altså, min ryg var så smadret, jeg kunne ikke mere. Og øjet begyndte igen. Jeg sagde, jeg kan ikke mere. Så siger hun, skal jeg hjælpe dig? Så sagde hun, ja, hvis du kan. Altså, jeg kan ikke overskue det. Altså, det vokser jo papirdyngerne. Altså, jeg har problemer med at overholde mig. Og det var Eva, der spurgte, om hun skulle hjælpe? Mm, hun tilbød at hjælpe. Okay. Hvor kommer hun fra? Hun er fra Lolland. Okay, men jeg tænker, kommer hun fra et eller andet med erfaring inden for det her, eller fattede hun sympati for dig? Ja, hun fattede sympati for mig, altså. Simpelthen? Ja. Okay. Så, hun har haft andre sager, så vidt jeg håndterer, men... For hun går til stole for dig? Ja, det gør hun. Men vi har jo været flinke, og har prøvet med det flinke jo. Det er jo ikke fordi, at vi er aggressive jo. Men når du bliver mødt af en mur, af modvilje, altså, hvorfor ikke bare behandle det helt efter bogen? Det er så det, jeg ikke forstår. Hvorfor blive ved med at lyve og dække sig selv ind? Okay, der kom en ny sagsbehandler hende, du hørte på båndet. Vi starter på en frisk, og så starter man med at lyve for folk. Det kan jeg simpelthen ikke forstå. Altså, det går imod. Jeg kan ikke forstå det. Altså. Nu siger du, at du ikke har råd til en advokat. Jo. Og det er jo endnu et problem, kan man sige, der er. Og det er måske, at din mulighed er ret udtømt, når du i forvejen er meget svag. Altså, du kæmper med helbredet... Økonomien kan ikke være den bedste længere, jeg tænker. Nej. Så det med en advokat, når det er udelukket, så er der vel kun få ting tilbage. Nu har du prøvet at skrive til politikerne. Jeg har prøvet at skrive til en, fra Socialdemokratiet. Ja. Og en fra, jeg tror det er, han hedder Tony. Okay, men også... Jeg tror det er Nyt Gribskov, samme parti som borgmesteren fra, hans partikollega. Så jeg skrev til Enhedslisten. Jeg har prøvet med Enhedslisten, han lovede mig at tage det op, men han har ligesom også mistet gnisten. Mm.
Og faktisk så sker der ikke noget. Jeg har talt med Vivi, sagde han til mig, men det hjælper mig jo ikke noget. Og hun har lovet bodbadning også til ham, men Vivi, det er centerlederen på jobcenteret, ikke? Altså, jeg kender hende ikke. Jeg er ikke med hende, så jeg kan ikke. Har du mistet tilliden til det her offentlige system, eller har du stadigvæk en tro på, at det bare er gået galt i de tilfælde? Og så er det måske godt nok resten af Danmark. Altså, man kan jo ikke miste noget, man ikke har det. Nej. Altså, jeg er jo ikke desværre et isoleret tilfælde. Det her er så bare blevet ekstremt, synes jeg. Jeg kan jo også læse mig til, hvordan andre har det. Ja. Men jeg mister aldrig tilliden. Altså, vi må alle sammen arbejde på, at det bliver bedre. Altså. Jeg snakkede for nyligt med en anden borger her i kommunen, som også fortæller om lignende oplevelser. Meget den her afmagt, som ligger, når man er op imod et system. Han sagde næsten, det var en organisme, man kæmpede med. Ja, altså sådan, jeg ved ikke, sådan føler jeg da måske ikke. Altså, jeg føler bare, som sagt, at det er dikteret, hvordan man skal, at de skal opføre sig. Altså. Og de har deres egne regler. De følger ikke lovgivningen simpelthen. Det er det, der er problemet. Problemet er, at loven er jo sådan set ret tydelig på de fleste områder. Men når man ikke vil, altså, når man konsekvent vælger ikke at følge loven, så har man et problem. Fordi hvem skal kigge? Den, der skal er sat til at vogte lovene efter i sømmene. Og der, altså, de afgørelser, de laver, er ikke afgørelser officielle. Det er bare en skrivelse. Der står ikke nogen ankevejledning. Du står sådan, okay, hvad skal du gøre så? Hvem skal du anke til noget, der bare bliver deres? De prøvede sågar at få Eva fra. De har, fra dag 1 har de lavet, hvad hedder det, hets mod hende, fordi hun ville hjælpe mig. Vi brugte måneder på at kommunikere med dem, så ville de ikke maile til hende, på trods af, at jeg havde lavet en fuldmagt til dem, at al korrespondance skulle foregå via mail. Nej, det ville de ikke. Okay. Så bliver det svært, ikke? Ja, men ja. Vi vil selvfølgelig prøve at spørge kommunen, om de har nogle kommentarer, men vi ved, at de kommenterer jo ikke på borgersager. Så. Nej, men jeg vil jo gerne invitere dig med, hvis du vil. Så kan du blive min partsrepræsentant og få en fuldmagt til at deltage. Til den næste gang vi møde, måske? Ja. Så kan du selv se, hvordan det foregår. Ja. Jamen, det var også en mulighed. Så har du en mulighed for at se sagen. Altså, jeg har ikke noget skjul, så. Men det vil jeg gerne takke jer til. Mm. Så skal du bare sige, hvornår det er. Ja, det ved jeg så ikke. Fordi... Men det bliver da i hvert fald lige ordene i første gang omkring den her sag. Men vi vender tilbage til dig. Følger op på dig nu her. Ja, det håber jeg. Så snart du får besked fra kommunen af. Og så prøver vi at prøve at finde ud af det fra kommunens side. Hvordan de ser på hele forløbet her. Men tak skal du i hvert fald have. Ja, velkommen.